mødte ham der, Jesus, ikke? Han er super nederen. Ja. Skal vi drikke ham? Ja, lad os gøre det, men ikke til festen. Der er for mange mennesker. Ja. Ja, god plan. Ja. Jesus. Hvor fik du? Tak. Lidt, Simon. Efter her, jeg bor. Fordi jeg har bord. Kom med for. Kom. Her på Simons var det rigtig dejligt. Det her, det er til dig, det her. Det er til dig. Kom med. Jamen jo, tak. Jesus, det er fordi, jeg kommer for at salve dig. Så salg mig. Jeg salver dig. Tak. Det skal du se. Lad dog være med at ødsle den dyre salve. Lad dog hende være. Hun gjorde en god gerning mod mig, og derfor skal hendes historie prædikes i mit evangelie. Tak, Jesus. Det var meget... Ingen år, sagde du? Ja. Så er påskelammet klar. Så skal der slagtes. Det skal der. Ikke med dig. Påskelammen klar? Det tror jeg. Den er ved at være klar. Lad os tjekke til den. Lad os gøre det. Han skal have lidt mere, ikke? Skal den det? Den virker meget klar, synes jeg. Skal I lige give den 10 minutter mere? Jeg skal give den 10 minutter. 10 minutter. Ja. Så er der gået 10 minutter. Der er der vist. Vi prøver igen. Og så kræfter han godt ud. Det ser fandme godt ud. Det er virkelig godt, det her. Duften af påskelam om påsken, det er simpelthen så godt. Så er vi klar. Så er påskemiddagen klar. Så påskemiddag. Hvor finder vi et sted, hvor vi kan holde det? Jeg skal bare gå ind til byen, og så skal I lede efter en mand med en vandkrukke. Følg efter ham, han vil lede jer til det rette sted. Tak, Jesus. No problem. Hvor er du Jesus mente med ham der vandflaskemanden? Jeg ved sgu ikke, hvor han er henne. Hvor fanden finder du ham? Der var jo! Hvad for helvede? Ja, for sådan der. Vandmand! Vandmand! Nå, men så må det jo være derinde. Må det jo næsten ikke være. Nå, derinde. Herinde. Ja, det er godt. Disciple, velkommen til den første af forhåbentlig mange påskefrokoster her i fællesskabet. Har desværre dog den sørgelige announcement, at en af jer har tænkt jer at forråde mig. Øverste præst. Hej. Jeg kommer for at sige, at jeg vil gerne forråde Jesus. Sindssygt. Det var du for mange penge for. Ja, okay, men... ja, hvordan skal vi lige klare det der med penge der? Jeg tænker bare, at efter du har gjort det, så MobilePay der bare lige... Ja, okay. Det er sikkert, det ses, ikke? Ja. Ikke mig. Ikke mig. Det gør ikke jeg heller. Men her er i så fald mit legeme og mit blod, så vil jeg altid have en del af mig med jer. Ikke i jer. Skål! Du burde ikke tage! Nu skal vi have snaps!
tak. Hej, Jesus. Jeg er en bananflue.